Nogen på en skala fra 1 til 10, hvor sexet er ham, der sat mig. Ja, det er godt. Det er godt med dig. Henrik. Britney, bitch. Bare jeg kunne. Bare jeg kunne. Bare du kunne hvad? Se dig i virkeligheden, ikke spændt. Hvorfor? Det kunne du ikke vente til at vise dig, han er sindssygt grim. Hende er Anne-Sophie. Hvem er det? Kan du ikke huske hende? Hende der, jeg sagde, at jeg bare tager nu på Twitter og gør det. Hende der, jeg kidnappede? Ja. Ja, må vi lige høre, hvorfor fik du studerrest der? Hvem mig? Jeg tror ikke, der er nogen andre, der er på studerrest end dig. Videre, du er sådan nogle twists, sådan nogle personlighedsspaltning. You got the best of both worlds. Ikke ligesom Mumiko. He got fisted by the whole world. Vidste du godt, Lille Spang er Mumi, han er nære? Det ved jeg faktisk godt. Mumi? Hvad? Du lyder bare ikke som en nære, selvom du er en. Ja, det er noget, du blev ligesom ham der Michael Jackson. Men din mor blev lidt tårt i går. Jeg har gjort det nok. Jeg har givet hende på brystet. Kan jeg sige, hvad jeg gjorde? Jeg skød den mor i røven, jeg gjorde. Og knippede en godt grundigt, jeg gjorde. Ja, det er altså, når du får en eller anden pisse. Der vil ikke så mange andre, der gider at se på dig. Fly on the wings of Rayman. Mumi, er du bange for Amagermanden? Det er min far. Er det det? Seriøst? Mumi, er din far søgt Amagermanden? Ja. Åh, hvor nøjeren, mand. Åh, undskyld, Mumi, det var ikke sådan men. Jeg er bange for Amagermanden. Jeg har lidt et problem, han er syg, mand. Hej! Og vi spank! Fuck, du klam! Selvfølgelig er det. Jeg voldtager ham, der din ven, Mumi. Lige så snart jeg begynder et eller andet der, så vil han bare bede mig om at stoppe. Så vil han bare sige, lad mit røvhul være. Dit syge svin. Altså, hvad er det for en mor, du snakker om? Nej, jeg er din mor. Fordi din mor, hun er ved på vej over til mig nu. Hvorfor? Klokken er sgu da 8. Det er da ved at være tid. Hun skal være på en halv time, så. Jamen, det kan du. Det kan du. Det er fuldstændig rigtigt. Det kan jeg godt. Det er, jeg så det på YouTube. Ja, altså, hvor du stak en cola op i din røv, eller var det Pepsi? Det, der forbløffer mig mest, det er, at du kunne stave til det der, du ville søge på. Ja. Eller at du kan stave. Men det igen, det er åbenbart det godt hjem, du bor på. Ja, ja. Du bor ikke hjem, du bor i lokummet. Ej, jeg bor faktisk i min egen dejlige lejlighed sammen med min kæreste og så videre. Ja, som om, man. Kom nu, hvor er den tækker! Så må vi ikke alle de der stemmer der. Det må man ikke ud til hjemme. Så hver gang du taler, bliver du grimmere, sikkert. Gør det, jeg synes, du taler mere. Eller du kan blive grimmere, det du er før. Sit down, motherfucker. Nærmest ikke hører, hvad du siger. Er det sådan en mongolhoved? Det er ikke mongolhoved, man kalder det for mongol stemme. Ej, du er ikke mongol, du er speciel. Undskyld. Du er bare en, Richard! Du er bare en lille Richard. Ja, det er det. Fucking cocksucker, man. Jamen, jeg ville tusind gange hellere at sørge lidt kokken, jeg ville være sådan en handicap af engelsk end dig. Lå, jeg kan jo forstå, hvad du siger. Kan du ikke bare tale dansk? Det gør jeg. Det er dig, der handler lidt mere at få at starte med engelsk, og hvad det er, hvad du gerne vil sige. Jeg kan jo forstå, hvad du siger. Jamen, det er nok, fordi du ikke har lært dansk endnu. Men det kommer nok på andet hovedforløb ude på hjemme derude. Ej, det er det ikke. Ej, det kan godt være, at det er første for I vil på tegnemodul nu. Ej, det er det ikke.